Her samleri. Det kan du heller huske. Nej, det er nok 15 år siden. Jeg boede her i 12 år. Ja. Der var jeg ret meget. Vi køjte ved her med den store rette for at få plads til noget. Ja, ja. Hvad startede du med? Ja, men altså, nøgler ingen og kugmænd har jeg jo egentlig samme år. Sådan hele tiden, ja, og så? Ikke sådan professionel, bare sådan, du ved, man kommer der så på en bog, så der med hjem. Ja, ja, så håber det så bare op, og så tænker jeg, okay, så kan man se, hvor mange man begynder at få, ikke? Jo. Så er det nogen, der er 2 og 3, de er lige den i løbet. Nej, der er jo så meget, der er variationer i det jo. Ja. Det jeg samler mest på, det er det der her. I gemmerne. Så kan der gå en ny tandbørste. Nej, det tror jeg ikke. Det er jo sejt i nærmest. Og den er sød, den til en der. Ja. Og så er det gamle minister. Vi læser instruktionsbøger og salgsmaskiner. Ja. Selv. Og dem generer de sig for langt 1,5 til 200 kroner. De finder jo også ud af, at han er pludselig har penge i det, ikke? Jeg må gerne tage noget ud. Man må godt pille. Det er elastik, man må røre. Det kender man, det er nemlig en maske. Har du det? Ja, det er sådan en julegave, eller hvad? Der kommer hjem hver år, cirka. Okay. Nå, du sådan en. Fyld en der. Ja. Er den, du har også med? Ja, den der. Nå, du har den der her. Jeg fik sådan en stak til skot en gang, og der tager jeg så igen fra. Det var sådan som sammen og ting.